Goddag. Dag. Hvad fanden har du gang i? Det... Nå. Nu Skal vi købe den her? Nu kan jeg høre dig. Ja. Ja, skal vi købe den? Ja. Hello. Ah! What? Sean. Ja. Hej til YouTube. Hvad? Sig hej til YouTube. Hej! Du er på min YouTube-kanal lige nu, fordi jeg sidder og filmer, fordi jeg skal købe en hest. Jamen, så går jeg ud. Nej, du gør ikke. Hvad her, din spade? Altså, hvad fuck? Husk, når du skal kalde den et eller andet med symmetri, ikke også? Jamen, så kommer din hestens røv lige der, hvor mit navn er. Fedt. Kan jeg stå og glo? Nej, jeg ved det. Anna, det er et symmetri, der ender af på hver side. Det er Otto sgu da også. Ja, okay, også okay. Men hvis det er en pige, jo. Det er ikke en pige. Er det? Nej. Gider du godt gå væk med din røv? Undskyld! Giver jeg godt fra jer med røv? Nu går jeg røv. Var det Wild Ghost? Ja. Nej, jeg har ikke plads i mit stald! Hvorfor skal jeg også have så mange heste? Hvad? Min 1, 2, 3... Kommer du, eller hvad? Jeg har kun 6 heste. Kommer du? Jeg kommer ud nu. Det sagde han også i går. Var det? Nå, det var kun Furgroup, okay. Det sagde han også i går. Jeg kommer ud nu. Og nu kan... Du skal have det rigtige stik ind i det rigtige hul, og så bliver jeg bare ved med at sige, det sagde hun også i går. Åh, Gud. Ja. Ej, hvad fuck? Ja, det er det, Nej, okay. vi ses. Jeg fucked dig. Kom tilbage! Kom tilbage til mig. Ej, din spade. Er du gået til stallen? Din fucking nar, jeg gik til Stormgarden. Dit klamme dyr. For helvede. Ligesom i går, da jeg bare sad og ragede over, at du vandt over mig. Jeg var bare sådan så overhældet mig, så var bare sådan, ej, de klamme dyr. Ad. Lad være med at stoppe, Cayenne. Cayenne kig. Jeg kan overhovedet ikke se nogen steder hen, fordi det lægger så meget. Er du med? Hvem har du sendt til Hesteøen? Det er ikke bare Joy. Nej, det var Silas. Du er nar. Hvorfor? Fordi du sendte Silas til øen. Og? Du er nar. Wild Ghost. Jeg har ham. Sagde du også i går? Nej. Jeg sagde, nej, fordi... Nej, hun sagde, jeg har ham. Jeg sagde, jeg har den. Du sagde ham. Du har til ham. Okay, nu kan vi gå tilbage. Det er sjovt, mit pick-up, det tager Dit pick-up? Ja. Pick-up! Annika, hvorfor kører du egentlig ikke på Twitch? Okay. Klam alligevel. Oh my god, det er skønt. Så skal vi trage rundt sammen, ikke også? Det er så flot. Kom! Han er fin. Prøv lige at stikke op, han er så fin. Han er en grim ugly motherfucker. Hold kæft! Det er dig, du snakker om! Hvad? Du skal ikke kritisere Tjelle, nu er jeg dybt såret. Bitch, please.